Kærlighed i koleraens tid. Analyse. Gabriel Garcia Marquez er en berømt colombiansk forfatter, født den 6. marts 1928. Han er kendt over hele verden for sine utrolige og fangende romaner og kærlighedshistorier. Marquez modtog Nobelprisen for litteratur i 1982, og Kærlighed i koleraens tid er et af hans mest berømte værker og uden tvivl også et af hans bedste. Handlingsforløbet udspiller sig i Colombia i en koleraplaget tid, og selvom sygdom aldrig rammer nogen af hovedpersonerne personligt, gør forfattere meget ud af at sammenligne kolerasymptomerne med kærlighed. Florentino Ariza er en ung telegrambudbringer, som forelsker sig i den fine pige Femina Daza. De begynder en hemmelig korrespondance, hvor de erklærer deres evige kærlighed til hinanden. Men da Feminas strenge far Lorenzo Daza finder ud af det, beslutter han sig for at ende romancen ved at tvinge hende med ud til sin familie i den fjerneste afkrog af landet. Efter 1,5 år vender Femina tilbage til byen, men da hun tilfældigt møder Florentino på et marked, kolliderer drømmen om virkeligheden, og hun indser, at hendes kærlighed til Florentino blot var en illusion. Hun stopper deres romance med det samme, hvilket knuser Florentinos hjerte, så han går ned med en depression. Efter nogle år møder Femina den unge charmerende læge, Juvenal Urbino. Han falder pladask for hende, også selvom hun kun finder irriterende og arrogant. Efter ihærdigt at have skrevet til en opsøgt hende, giver hun Dr. Urbino lov til at fri til sig. De bliver gift til Lorenzos store glæde, og får kort tid efter en søn, og nogle år senere en datter. Alt imens er Florentino i sin fortvivlelse over ikke at kunne få sin store kærlighed, gået over til at skrive kærlighedsbreve for penge, og også begyndt at indlede følelsesløse forhold til tilfældige kvinder. Selvom han ser en masse kvinder, glemmer han aldrig Femina, og han fortsætter med at elske hende, også selvom hun er gift med Urbino. Han renoverer endda sin bolig, så hun en dag kan bo der, og han venter over 50 år, indtil Juvenal Urbino dør, før han genoptager kontakten og frier til hende. I starten bliver hun fornærmet over hans ligefremhed og beder om at holde sig langt væk, men så er vi ved med at skrive til hende og opsøge hende på grund under, og det ender sammen til sidst. Hvor Urbino er en formel og charmerende elegant mand, bliver Florentino mere beskrevet som en tilbagetrukket genert enspænder. Femina er en stærk, intelligent og selvstændig kvinde med et ilter temperament. Bogen er inddelt i en tredelt komposition med en indledning, en midterdel og en slutning. I indledningen bliver man først introduceret for Dr. Juvenal Urbino, da hans nære ven og skakmakker Jeremiah de Saint-Amour dør, og han kommer for at inspicere livet. Senere efter ham og hans kone Femina har været til hans gamle livs jubilæum, prøver Urbino at få sit undslupne papegøje ned fra sit mangotræ i haven. I forsøget falder han ned og dør af faldet. Kort efter hans død frier Florentino til Femina. I introen bliver man altså introduceret for en gammel Urbino, og han og Feminas ægteskab, samt de 2 hovedpersoner generelt. I midterdelen får vi hele handlingsforløbet før Urbinos død at vide, altså Femina og Florentinos romance, deres brud, Femina der møder Urbino, og Florentinos forskellige jobs og kvinder osv. I den afsluttende del er vi tilbage efter Urbinos død og Florentinos frieri, hvor Femina må afgøre med sig selv og for vidt hun har tænkt sig at give ham en chance, hvilket hun på trods af sine børns protester ender med at gøre. Man kan derfor godt snakke om en cirkulær komposition, da historien i slutningen vender tilbage til der, hvor den startede. I selve midterdelen benytter forfatteren der også meget den labyrintiske komposition, og på den måde han ofte springer frem og tilbage i tiden, med flashbacks og flashforwards. Vi har at gøre med en alvidende tredjepersonsfortæller, der fortæller præcis, hvad der foregår i de forskellige personers hoveder. Sproget er gammeldags og meget tidstypisk, med brug af spansk udtryk som f.eks. siesta. En tydelig metafor kunne være, da Femina rejste væk i starten af bogen, da hendes far prøver at holde hende væk fra Florentino, hvor Florentino så leder efter en skat på havets bund, som han hørte rygter om skulle være der efter et skibbrud. Han får overtalt en lokal dreng til at hjælpe ham med at finde den, og da de endelig finder nogle værdigenstande under vandet, den anden unge mand vil stikke af med den. Det kunne nemt sammenlignes med Florentinos forhold til Femina, hvor hun ihærdigt prøver at få sin skat, indtil der kommer en anden og snupper den for næsen af ham. Florentinos relation til blomster kan også sammenlignes med hans forhold til Femina. Han sender blandt andet en blomst som symbol på hans frieri til hende i starten af deres korrespondance. Den hvide kamilleblomst bliver også brugt adskillige gange som et symbol for, hvordan han beundrer hende. Der er ikke mange spor af magiske elementer, selvom det er en magisk realistisk bog. Der er dog en episode i starten af midterdelen,
hvor Femina modtager en lille dukke med posten, som hun så senere hen beslutter sig for at beholde. Den lille dukke vokser dog med tiden, til det punkt, hvor det tøj, den har på, bliver for småt. Dog er papegøjen nok det mest fremtrædende element i bogen, da den kommunikerer på et højere akademisk niveau og flere sprog. Af bogens adskillige hovedpersoner er det nemt at kunne sætte sig ind i mindst, eller om det er det opgør Femina har med datidens kvindeidealer og forventninger til de beslutninger, hun træffer. Kærlighed i kolerans tid er en tidsløs klassiker, som ikke behandler mange forskellige temaer, men mere mange forskellige former for kærlighed. Fra den kærlighed, Florentino føler for Femina, og til den, hun føler for Urbino.